Så du må gerne starte med at tage en dyb vejrtrækning. Sådan lige lande i kroppen og lande i at være til stede her nu. Klar til at være en del af nymåneceremonien og modtage healingen, der følger med. Energien slår lige så stille i gang. Mærker, den lægger sig rundt om os i sådan en kærlig svøbe. Så mærker jeg, at den hjælper os ind til vores center, ind til vores kerne af den vi er, vores udspring, vores fundament og udgangspunkt for den vi er. Samtidig bliver din energi trukket hjem i dig selv. Bliver mere og mere samlet i dig. Jeg mærkede et meget flydende udgangspunkt, som at vi havde kontakt til alt, hvad vi var allerede her fra starten, men at det ligesom var sådan en meget flydende form, som nu stille og roligt begynder at samle sig og blive strammet lidt op. Tag igen en dyb vejrtrækning. Læn dig ind i energien, ind i feltet, og lad energien føre dig. Og som vores emne også handler om, så mærkes det nu til, at det her med at blive ført ind i vores center, ind i vores midte, også er i forhold til det her med at komme ind i orkanens øje. Og herinde er du mere i kontakt med dig selv, mærker dig selv tydeligere, mærker din intuition tydeligere, din forbindelse ned i jorden og op i de højeste perspektiver herinde, hvor du går på linje med dig selv. Og jeg har egentlig tidligere set det delt op i to, hvad skal man sige, trin. Men nu ser jeg og mærker, at på én gang folder healingen sig ud i forhold til det her med at være til stede i os selv, være i vores center, være i midten af orkanen, samtidig med at jeg mærker, at der er en form for opgradering, opdatering, nogle
nye punkter, der bliver antændt i vores energifelt. Det mærkes som sådan en klargøring til højnelse af vores bevidsthed, og det at kunne stå herinde i orkanens øje, samtidig med, at vi kan have perspektiver med. Ja, perspektiver og netop noget af det, jeg sad og tænkte på, hvordan tema hedder orkanens altseende øje, og ikke orkanens øje. Og det her altseende, og det handler om, at når vi sidder inde i orkanens øje, og sidder i ro, og siger orkanen den er omkring os, og laver turbulens, og laver voldsomme bevægelser. Men det her med perspektiver, og det med at sidde det altseende øje, men det handler netop om, at vi ikke afkobler os fra orkanen og fra de store bevægelser, men at vi sidder inde og rækker ud og åbner til perspektiver inden fra orkanens øje, men igen ud igennem bevægelserne og ud igennem orkanen. Og der har været en tid, hvor mange, inklusiv mig selv, har været ude i de her store bevægelser, at det har virket som, at der virkelig har været gang i den, også i forhold til skiftet, vi står i, skiftet til den nye tid. At det er som om alt det bliver luftet godt igennem, det bliver renset op, det bliver ommøbleret. Der kan der godt være tendens til, igen taler jeg for mig selv, tendens til at være ude i stormen, i stedet for at søge ind i roen. Ja, og det her med at være ude i stormen, når den raser, altså så kan det være næsten umuligt at komme ind i roen. Men det mærkes til, at ceremonien i dag støtter os ind i at få det integreret i os, få det lagt ind som hukommelse i forhold til, hvordan er det nu lige, vi finder ind i ro, når stormen raser. Og det her med at komme i så tæt forbindelse med os selv herinde i orkanens øje, inde i det her punkt, hvor vi mærker os selv, mærker vores jordforbindelse og vores mavefornemmelse, vores intuition. Det handler også om at få alt i os med, så vi kan stå herinde fra centret, herinde fra orkanens øje, få øje for alt, hvad der ruskes op i med stormen, og så samtidig kan træffe valg og beslutninger ud fra, at vi har alt i os med herinde fra det her punkt, det her orkanens øje, hvor vi er mere i balance, vi er mere i overensstemmelse med, hvem vi er, hvad der passer til os, hvad vi er, hvad vi bærer i vores oprindelse, vores autentiske udtryk, og ikke er blæst omkuld eller taget af svingninger, der er med stormen. Så det her med at få alt i os med, det støtter os ind i at træffe de rigtige beslutninger og rigtige valg for os hver især. Også når stormen raser, og kunne træffe dem ud fra, hvad stormen blotlægger, hvis man kan kalde det sådan, vivler op i. Vi får øje på
på vinkler og måder og muligheder, som vi måske ikke er vant til, eller som vi plejer at blive frygtsomme overfor, fordi vi er taget af energierne, af stemningerne, af svingningerne. Herindefra åbner der sig muligheden for at læne os ind i os selv, ind i det, vi er på linje med alt i os selv. Det er herfra at se mulighederne og træffe beslutningerne i overensstemmelse med os selv. Igen, prøv at se, om du sådan ligesom kan læne dig ind i energien og overgive dig til energien og healingen. Lad den føre dig. Også hvis de ting, vi snakker om, måske ikke er noget, der rigtig siger dig noget, eller du kan mærke, så sådan læn dig ind i tillid til, at healingen og energien fører dig og støtter og åbner det, der skal åbnes i dig i forhold til det her tema. Og igen, helt apropos det med at genkende ordene, som del af optakten til i dag, har jeg også gået med nogle andre billeder, hvor det ikke handler så meget om det med stormvejret, og det hele virker meget turbulent. Det er ikke sikkert, du har haft den oplevelse, men en anden forståelse af det er ligesom at være en satellit rundt om jorden. At når du er en satellit, jamen så kan du ikke se hele jorden på en gang. Så skal du lave en stor bevægelse om på den anden side for at se, hvad der sker derom. Og det er som, at det har næsten nogle gange virket som store omveje, der skulle tages for at kunne få hele perspektivet, eller for at kunne fokusere på en bestemt ting. Og et andet billede på orkanens øje, jamen det er den her fornemmelse af at sidde inde i jordens centrum, og så derindfra kunne kigge ud på hele jorden på en gang, frem for at skulle være den her store satellit i bevægelse. Så det var en anden vinkel, som nogle af jer måske kan genkende. Mærker et lille skifte i energien. Og får billeder af, at det energien gør nu, det er at styrke vores jordforbindelse, vores forbindelse dybt ned og ind, samtidig med, at vi lige så stille løftes højere og højere op. Meget stille og rolig bevægelse. Lige så højt op vi kommer, lige så dybt ind kommer vi. Så vi hele tiden er i kontakt med vores jordforbindelse. Hele tiden er i kontakt med denne her ro, denne her balance inde i vores center, inde i orkanens øje. Lad energien føre dig. Kan være, at du får nogle tegn på, at frekvensen hæver sig nu.
Det kan være mange forskellige tegn, vi har. Et af mine tegn, det er sådan nogle små klik i øret. Lige så stille, fuldstændig hvordan det passer til dig. Løfter energien derop i frekvens, samtidig med at du er dybt forbundet til jorden. Og det er en samlet bevægelse. Op og ned, ind og ud. Eventuelt kan du lige mærke den sæde, du sidder på eller ligger på. Mærke ryggen og halebenet, hovedet, fødderne. Stille, stille stiger du. Og det her udgangspunkt i orkanens øje er ikke bare et fladt punkt. Hvis jeg ser et orkan, så har det også en højde. Og det mærkes også til, at når vi er i det her udgangspunkt og bliver trukket herind, jamen så virker forbindelsen både ned og op, og det at åbne virker også meget mere stabil, fordi det netop er hele vejen op og ned i orkanens øje. Og det mærkes til, at jo længere ud i selve orkanen man kommer og har været, jamen så vil forbindelserne også, jeg ser sådan et billede af, at de snor sig, at det bliver skævvredent, og man ved ikke helt, hvor forbindelsen er. Og jo mere vi kommer herind, desto mere stabil og rolig bliver forbindelsen også. Og det har handlet meget om at være i de store energier, de store felter, alt det der omkring os. Men jeg sidder også med en fornemmelse af, at vores eget felt er også en del af det. Jeg har stadigvæk den der fornemmelse af, at feltet rundt omkring mig, det er sådan lidt luftigt og lidt skyagtigt, og sådan lidt, jeg vil ikke sige gennemsigtigt, men luftigt på en anden måde. Og så mærker jeg også den her indre stabile kerne,
og forbindelsen, næsten som at stå i en søjle. Og det med feltet, at det er sådan lidt luftigt, det mærkes, eller jo, luftigt. Det er lidt svært at sætte ord på nogle gange, når det er energi. Men det er som, at det bliver mindre påvirket, fordi det er mindre fast, at de store udsving på en eller anden måde kan bevæge sig igennem, uden at påvirke alt for meget. Det kan være, det dukker lidt tydeligere op senere, men jeg sad lige med fornemmelsen af, at det skulle med, at det også handler om vores eget felt. Ja, jeg mærker det her med, at vi bliver løftet op nu. Det er som om, at vi er landet på et plateau eller i et lag, hvor vi lige skal lande nu, fra nu. Og i forhold til det Per beskriver, så ser jeg, hvordan det ligesom er med til at stadfæste vores evne til at stå på begge ben solidt, styrket, balanceret, igennem stormen, om det er i vores, om det kommer til, hvad skal man sige, til syne i vores hverdag, i vores liv, eller om det er i de store energetiske felter, at vi mærker det, hvis vi er meget påvirkelige af det, så er det som om, at der lige sådan nu bliver, jeg ser det som sådan en hæklenåle hoved, det bliver hæftet fast til denne her kapacitet til at stå på vores ben igennem stormen. Samtidig at vi også får stadfæstet vores mulighed og rækkevidde og evne til, når det stormer, at vi så alligevel kan trække op i de her højere perspektiver. Se det hele lidt fra oven, og ikke mindst få øje på de nye vinkler og muligheder, som vi måske ikke har kunnet få øje på før i stormene. Jeg får sådan en lille reminder indeni omkring det her med, hvor vigtigt stormene også er for os. At det er også betydningsfuldt, at det stormer. Det er en nødvendig del af cyklusen. Så lige nu her, på det sted, hvor vi er landet, måske får du billeder af at træde ud på et plateau. Måske får du billeder af at være omgivet af nogle guider, bevidstheder. Jeg får billeder af nogle bevidstheder, der ligesom står for det her arbejde og står for at hjælpe os ind til denne her mulighed. Når vi får mulighed for ikke at blive taget af stormen, eller stadigvæk kunne stå på vores ben, når det stormer, og få øje på fornyelsen, vinklerne, mulighederne i det. Så fungerer vi bedre også som medmennesker i fællesskaber. Vi kan bedre være der for hinanden, for os selv. Og igen, det hele er med, også vores sårbarhed og vores ubehag ved at det stormer, vores frygt ved forandring. Det hele er med
og bliver taget hånd om, bliver svøbt i en kærlighed, en forståelse, en anerkendelse af, at det indeholder vi også. Men hvor vi herfra kan træffe beslutninger og valg og agere, uden at være taget af de her svingninger eller overlevelsesinstinkter eller ubalancer, som ikke er hensigtsmæssige og som ikke passer til os. Nu får jeg den her ceremonistemning igen, her hvor vi er lige nu. Altså om, at det er en ære at være her. At det er lidt højtideligt. Du kan eventuelt tage et par dybe vejrtrækninger til sådan lige rumme det og arbejde med energien. Og nu hvor I sidder i den her ceremonistemning, så sidder jeg også lidt og funderer over skiftet fra nymånehealing til nymåneceremoni. Jeg har sådan en fornemmelse af, at en ceremoni, jamen der sker en form for indvielse. At vi får noget med os, noget vi kan bruge. For en healing mærkes til at være mere en her og nu ting. Der er selvfølgelig stadigvæk noget vi får med os, men det virker som om det er på et andet plan. At vi får den her gave, og den her mulighed for at kunne stå i orkanens øje. Det mærkes umiddelbart ikke som noget der sker af sig selv, men det mærkes som noget vi kan være bevidst om, og noget vi bliver støttet i, og en ny mulighed vi har, som vi ikke havde med os tidligere. Ja, jeg får billeder af denne her mulighed, stadfæstelse ligger sig lige rundt om dit felt, lige i yderkanten, som sådan en bekræftelse på, at det er dit frie valg at tage imod den her mulighed.
Den ligger der som en invitation. Du kan sige ja indeni, tage imod den nu, men også at du kan vente, hvis du ikke er helt klar over, om du vil sige ja til det nu. Du får lige lidt stillhed til at være i oplevelsen, være i valget. Hvis det klipper eller strammer lidt, kan du eventuelt tage et par dybe vejrtrækninger. Udvide området. Arbejde med energien. Og jeg får at vide nu, at det, der så står skrevet med småt, det er, at når vi kommer herind, hvor vi har mulighed for at være i orkanens øje, samtidig trække op i nogle perspektiver, hvor vi kan se, hvad orkanen byder af, stormen byder af muligheder og nye vinkler, så kan vi samtidig også få øje på de reaktioner, den måde vi agerer på, uhensigtsmæssigt, når vi er taget af stormen, når vi er ude af os selv. Så det er faktisk sådan en støtte til, at vi kan blive bevidste om vores reaktioner og vores måder at være, når vi er taget af det her stormen, af frygten, af forvirringen, af ja, hvad det nu er, vi kan være taget af, når stormen raser, svingninger. Og i og med, at vi så bliver støttet ind i at få øje på det også, stadigvæk i kontakt med vores balance, vores styrke herinde i orkanens øje, så har vi mulighed for at tage nogle reelle valg for, hvordan vi vil agere og håndtere os selv. Og vores måde at være på i fællesskabet og i os selv, som er sådan en mere balanceret, kærlig, styrket udgave. Det er ikke ment som sådan en fordømmelse eller løftet pegefinger over, hvor
tosset vi alle sammen kan opføre os, når vi er taget af svingninger eller ubalancer, reaktioner. Det er ment som en støtte. Der er meget kærlighed, meget respekt og anerkendelse med i muligheden for, at vi får øje på det her i os selv. Og samtidig en gave i at få mulighed for så at håndtere det støttet herindefra, hvor vi er i vores ro og vores balance. Når det nu skal være, så er det ikke det værste, man kunne skrive med småt. Jeg har en fornemmelse af, at jeg har haft et par minutter, at der er ved at komme en nedadgående bevægelse. En bevægelse, hvor vi er på vej tilbage. På vej tilbage i os selv. I vores nyåbnede udgangspunkt. Og det mærkes som en fin glidende bevægelse, hvor vi bare skal følge med. Og lade bevægelsen ske af sig selv. Lander lige så stille mere og mere i dig selv. I dit fundament. Dit eget fundament. Eget udgangspunkt. Denne her mulighed mærkes for mig til at være ligesom en udvidelse af dit fundament. En dør, du nu har fået, du kan åbne ind til, netop når du er i orkanen, når du er i stormen, i dit personlige felt, i din virkelighed, eller i de store felters skifte. Og faktisk sådan med din bevidsthed lige kan sige, jeg åbner lige døren ind til orkanens øje, eller jeg læner mig ind i orkanens øje. Hvad for en måde at kalde på det på, der virker bedst for dig. Og jo mere vi gør det, jo mere bliver det integreret som mulighed i os. Det bliver mere og mere en automatfunktion, vi kommer til at bære. Så det til sidst bliver en helt naturlig og stabil del af vores udgangspunkt. At kunne træde ind i, når vi er i storm og orkan. Jeg får også lyst til at påpege, at det handler jo ikke om, at vi så ikke længere kan blive taget af, kan føle sorg eller smerte eller forvirring eller utryghed. Det handler om det her med at kunne have som udgangspunkt, at vi er i større ro, større balance og kan rumme vores sårbare, svære dele. Og kan rumme de reaktioner, som kan komme i spil. Og kan være bevidst om, hvordan vi vælger at håndtere det. Og tage ansvar for os selv.
jeg vælger at håndtere det. Nu har vi jo åbnet for den her nye form, og for mig mærkes det rigtig godt. Og jeg startede dagen med absolut ikke at have lyst til at skulle lave det her i dag. Og det har lidt at gøre med det der med at vælge at håndtere det. Og jeg ved godt, at når der er sådan en ulyst, jamen, så er det fordi, der er noget nyt på vej. Og jeg synes absolut også, at det har været nyt i dag. Selvom vi har lavet de her nymånehealinger i et par år efterhånden. Og der er faktisk kun 3 minutter tilbage. I er selvfølgelig velkommen til at skrive delinger. Vi når nok ikke at læse dem op i dag alle sammen, men vi lover at læse dem og svare på det, der skal svares på. Og da vi sad med den her nye form, Camilla og jeg, det nye navn, den nye form, så fik vi også en lyst til at tilbyde nogle sessioner i forlængelse af nymåneceremonierne, hvor det er lidt mere personligt, mere personlig healing. Og der er 2 variationer. Den ene, det er en til en, det vil sige, at vi er 2 personlige session online på 45 minutter til 600 kroner. Og den anden mulighed, vi fandt frem til, det var fjernhealing med tilbagemelding på lydfil til 150, hvis jeg husker rigtigt. Og vi har lavet det sådan, at fordi det er i forlængelse af nymåneceremonierne, jamen så kan du bestille i en uge efter afholdelse. Og så selve sessionerne, jamen de kommer til at ligge inden for 14 dage efter afholdelse. Og jeg tror faktisk, vi har fået delt link rundt omkring, men ellers så deler vi lige igen. Og skal nok lige fordele en beskrivelse også af de forskellige muligheder. Og lige som tilføjelse, så de her sessioner, vi tilbyder, det er jo så i forhold til det tema, der dukker op til vores nymåneceremoni. Hvis du mærker en nysgerrighed eller et behov, eller et ønske om at gå dybere ind til det, du mærker, det her åbner til i dig, så kan vi gøre det på den måde, hvor vi sidder online sammen med dig. Eller som fjernhealing. Stille er vi landet. Energien slipper lige så stille. Og som altid, så fortsætter healing-processen i dig. Selvom vi slipper ceremonien for nu. Du er også velkommen til at skrive ind i gruppen eller i tråden under videoen, hvis du har nogle delinger eller spørgsmål. Ligesom du også kan skrive til os i vores private messenger eller på mail, hvis du gerne vil have uddybet det her med sessioner. Tusind tak for det. Som en lille parentes, så har jeg lyst til også at sige, at det kinesiske nytår er i dag. Så det giver måske sådan en ekstra power på energierne i dag. Jeg kender ikke personligt så meget til de ting, men det var noget, jeg lige læste i en opdatering i dag, hvor vi træder ind i dragens år, ifølge det kinesiske nytår. Det er jo fint lige at få med. Ja. Tusind tak for i dag fra mig. Ja, også fra mig. Vi ses om en måneds tid igen, hvis ikke før.
Rigtig